Ja, min skaber opdagelse et gik sundt ud, så vi udtryk for starter det, lige forfra. som mænd kan købe ind på og få lov at være, få lov at omfavne. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte. Ja. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Selvom mænd har følt sig sådan i al nedskrevne historie, så lyver vi for dem. Mænds følelser er forkerte. Vi rækker det op i ansigtet, og så gør vi dem chanceløse. Ja. Og det gør kvinder chanceløse, fordi overalt i den her verden, hvis der er det eneste ærlige forsøg på at skabe en religion, som værdsætter kvinder, og sætter kvinden og børnene i centrum, og går ind for at genskabe en Edens have, og ikke går ind for krig, men går ind for, at kvinden kan få lov til at få så mange mænd som muligt, til at forsvare. Hvis en kvinde har 5.000 mænd, tror I så virkelig, at der er nogen, der har lyst til at komme og prøve at stjæle hendes land fra hende? Tror du virkelig, at de har mod på det? I et samfund verden over, hvis det var kvinder, som reagerede hver en by eller landsby med deres seksualitet, som er meget, meget større end mænds lille seksualitet, så ville mændene kunne leve et fredeligt liv, hvor deres psyke og sjæl og krop ikke skal i krig. Mænd, de har mistet deres menneskelighed, fordi vi sender dem i krig. Mænd er ikke stærke til at gå i krig. Mænd er unge sjæle med en meget mindre seksualitet, fordi seksualitet er noget, som man gør sig fortjent til igennem reinkarnationer. Og hvis folk ikke forstår, hvad reinkarnation er, og at det er en reel ting, så kan vi aldrig få verdensfred, fordi den her verden kan kun forstås ved at acceptere, at reinkarnation eksisterer. Og mænds følelser er forkerte. De udnytter enhver chance til at nedgøre kvinder og undertrykke kvinder, og det gør de med passiv aggressivitet. Og her i Afrika, der er de bare, der er aggressiviteten bare for fuld udblæsning, ikke? Og er slå ud efter, og banke, og slå til hovedet, og slå til ribben, og i værste tilfælde slå kvinden ihjel. Indtil den dag, hvor de får nok, og de bliver vrede nok. Hvad er det for en pegefinger, han kommer med der? Han har intet at belære kvinder, og kvinder har alt at belære mænd. Og prøv at se den der undertrykte aggressivitet, vi har i hans ansigt lige nu og her, mens han løfter den pegefinger. Han er frustreret over, at han ikke er blevet reinkarneret allerede 10.000 gange eller millioner af gange, og at der findes kvinder derude, for jeg ved ikke om hende Christina Maria er en kvinde. Hun ligner jo en mand, hendes mave og hendes går direkte ud i benene. Men han er frustreret over, at der er nogle kvinder derude, rigtige kvinder med kvindeformer og store brystvorter, hvor det ikke gør ondt at amme, med sunde livmoder og
og med en fandelig voldsked, hver gang vi får menstruation, og en kæmpe indsigt i livet, når vi får menstruation, så kommer der så mange idéer til os, og så meget klarsyn over sagen. Og han er frustreret over, at vi sidder herude, og og vi ser med, og os som er bevidste mennesker forstår jo godt, hvad det er, der foregår i de her interviewer. Altså Maria, Christina med et stort sæt nu, hvis Maria der, altså han er glad for, at hun sidder der og er politisk korrekt, og sidder og siger, ja, altså hun giver ham jo ret i alt hvad han siger, og selvom det han siger ikke er sandt. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte, den måde I føler på, det er bare forkert. Hvis vi siger, at alle mænd, vi er forkerte, hvis vi siger, hvem er det, der siger det? Det er jo mændene, som siger til kvinderne, at vi er forkerte. Det vi føler er altid forkert. De gider ikke at lytte til kvinderne. Kvinderne, de skal bare lade være med at fortælle mændene, hvad de føler, fordi mændene kan slet ikke forholde sig til det. Prøv at se hans ansigt lige nu. Det er jo en lille magtesløs dreng, der snakker. Prøv at zoome ind på hans ansigt, hvordan han ser ud. Han er fuldstændig magtesløs over for kvinder, den her mand. Altså, han føler sig fuldstændig kastreret over, at kvinder, de eksisterer i samfundet. Fordi, at han ville ønske, det var ham, som havde al den iboende videnskab i sig. Og han vil gerne den lette løsning. Han vil gerne gå forrest. Og Christina med sæt nu, hvis kvinder overtog hele verden. Christina Maria, hun sidder parat til at give ham ret i alt, hvad han siger. Hun giver ham lov til at være svag. Altså skal vi have en transkønnet og en svag mand til at guide danskerne i deres parforhold og give danskerne parterapi. Altså hvorfor har Danmark givet de her to mennesker lov til at tjene styrtens af penge og leve i sus og dus og komme i fjernsynsprogrammer og godmorgen og godmiddag og og aften Danmark programmer var det ikke mig i tidernes morgen for mange år siden, umiddelbart efter min børnesag i 2000 som startede i 2014, som ikke er en børnesag, som er en statslig godkendt kidnapning af mit barn. Hvor jeg oprettede Folkerådet og sagde, at jeg vil gerne give parterapi. Men det er sådan nogle mennesker her, som kommer frem, som er super gode til at kamuflere, hvad deres virkelige agenda er. Og det er da ikke at hjælpe mænd og kvinder, det de sidder og snakker om. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Jamen, det er 2024. Det er 2024. Det er en 4, det er en fejre. Og det er 2024. Nej? Det er at 20 stjæle. Jeres status, i stedet for at gå igennem alle reinkarnationerne og acceptere, at livet, det er at gå i skole. Og kvinder, de er lærerinderne. Det er 2024.
Det er 24, vil han gerne sige. Altså, det er 4 kvinder til en mand. Og så skal vi føle, at vi har 20 stjålet vores ret til livet. Det er simpelthen så langt ude. I er forkerte. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Der er sgu ikke nogen, der tør at fortælle mænd, at de er forkerte, og alt, hvad de føler, er forkert. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Selvom mænd har følt sig sådan i al nedskrevne historie, så lyver vi for dem. Det lyver vi dem direkte op i ansigtet. Al nedskreven historie har handlet om mænd, og mænds følelser, og mænds jalousi. Al nedskreven historie handler om, at mænd gerne vil tage hævn over det, som de er jaloux på. Nej. Og hvad er det, de er jaloux på? Det er kvindens seksualitet. Seksualitet er blevet nedgjort. Selve livet er blevet til sådan et eller andet lag på løget, som vi helst bare vil skralde af, og så sige, jamen, det er kvindernes skyld, og kan vi ikke bare kaste livet i en skraldespand? Der må der være et evigt liv efter døden. Altså, der må der være en højere mening med livet efter døden, ikke? Altså, der må jo findes noget meget bedre til os en dag, end det her lorteliv. I stedet for at acceptere, hvordan vores biologiske natur er. Kvinder har en større seksualitet, fordi de har været igennem alle reinkarnationerne, og har fortjent rollen at være kvinden, og har fortjent rollen at være den, som giver livet og sætter børn i verden. Og jo større seksualitet, jo større videnskab, jo større indsigt i livet, jo større intuitive og klaviance gaver, jo større sand visdom og sand fornemmelse for, hvad livet i bund og grund er, og hvad der sker mellem kvinder og mænd. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Selvom mænd har følt sig sådan i al nedskrevne historie, så lyver vi for dem. Det lyver vi dem direkte. Hun lyver. Maria Christina, sæt nu, hvis kvinder kom til magten. Hun lyver ham direkte op i ansigtet hele tiden, og giver ham ret i alt, og sidder bare og siger, ja. Det op i ansigtet, og så gør vi dem chanceløse. Det er jo mændene, og så løfter han pegefingeren, ikke? Og prøv at se, hvor undertrykt vrede i hans ansigt, passiv aggressivitet, når han løfter den pegefinger. Han vil gerne være læreren, skolelæreren, og han vil gerne have, at kvinderne sidder på skolebænken. Han vil gerne springe over, hvor gærdet er lavest, og så have den status, kvinder har. Hvad var det mere, han lige sagde der? Til den dag, hvor de får nok, og de bliver vrede nok. Og det er lige omvendt. Altså, alt, hvad han siger her, det er lige omvendt. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Selvom mænd har følt sig sådan i al nedskrevne historie, så lyver vi for dem. Det lyver vi dem direkte op i ansigtet. Og så gør vi dem chanceløse. Indtil den dag, hvor de får nok, og de bliver vrede. Men de har altid løjet direkte op i kvinders ansigt omkring omkring mænds seksualitet. Og kvinder har altid løjet direkte op i mænds ansigt omkring kvinders seksualitet. Nok. Og så sker der det, som der sker. Eller det skaber et ureguleret samfund i hvert fald, ikke også? Alle steder, prøv at mærke efter den her, alle steder i verden, i alle samfund, hvor den sunde, gode, kærlige,
beskyttende mand ikke eksisterer, eller hvor der ikke er flest af den, eller der er nok af den karakter. Den mand er ikke eksisterende i dag. Der findes ikke den slags mænd. Mænd er ikke villige til at beskytte kvinderne, fordi mændene er ikke villige til at forstå, at deres seksualitet er lille i forhold til kvinden. De er for svage til at erkende det, og de kan ikke finde sandt selvværd, fordi de er blevet manipuleret så langt væk fra sandt selvværd. Og de tror, det hele er en konkurrence om at kunne alle de ting, som kvinder de kan. Nej? Og hvad hedder det? Jeg skal lige høre det igen. Der herover den negative maskulinitet. Der undertrykker den negative maskulinitet. Og det er udfald. Jo, det var det der med, at de beskytter ikke kvinder. Fordi kvinder, en mand kan jo ikke beskytte en kvinde. Det er umuligt. Altså en kvinde og hendes børn er så værdifuld, så man må gå til sine brødre og skabe venskaber med andre mænd. Og så må mændene i fællesskab sørge for, at den kvinde og de børn er beskyttet. Det er altså ikke en enkelt mands job. Altså det er temmelig, væmmelig, arrogant at tro, at en mand har kapacitet nok til at beskytte en kvinde og hendes børn. Og det er en sand nedgørelse af værdien af kvinden og hendes børn, at ikke give hende lov, og også en kæmpe stor nedgørelse af hendes biologiske status som livgiver, og hendes biologiske seksualitet. Ikke at give kvinden lov til at have 500, 5.000, loyale ægte mænd til at beskytte hendes lille familie af børn. Og kvinder, de kan få så mange børn, som de vil, og de behøver ikke at gå i menopause som 50-årige. Altså, det er så en helt anden snak, som jeg vil komme ind på senere i den her serie af videoer, som jeg begynder at lave. Og jeg vil simpelthen gennemgå alle de her videoer, fordi det er der ikke nogen andre, der gør. Og fordi at de her to mennesker og deres holdninger skal ikke være det, som præger, danskernes måde at tænke og føle på. De her postcards er jeg sikker på er det helt rette inspirationslag for at jeg kan få alle sandheder lagt op på bordet og få kommet til bunds i alle fordommene omkring mænd og kvinder, og det som de hele tiden snakker om, maskulinitet og femininitet. De skal slet ikke snakke om maskulinitet og femininitet, for der er ikke en kæft, der forstår, hvad det er, de snakker om. De skal snakke om mænd, det og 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 det. Og kvinder, det og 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 det. Så kan vi begynde at tale klart og tydeligt om, hvor problemerne ligger, hvor styrkerne ligger og alt det der. Men at dele det op i femininitet og maskulinitet, som vi allerede har gjort til noget sort og hvidt, hvilket det ikke er, og noget svagt og noget stærkt, det kan vi ikke blive ved med at dreje vores samtaler omkring. Hvis vi siger til alle mænd, I er forkerte. Yeah. Den måde, I føler på, det er bare forkert. Det er 2024. Selvom mænd har følelser sådan i alt. Altså, der er aldrig nogen kvinder, som ikke tager mænds følelser seriøst. Men mænds følelser er hykleriske. Fordi mænd, de har nogle
forfærdelige, åndssvage intentioner med deres kvinder. Altså kvinder, de skal bare føje mændene, og så skal de finde sig i, at mændene, de ikke er oppe på deres niveau. Og så skal de finde sig i, at mændene er uintelligente. Og så skal de finde sig i, at mændene gerne vil gå forrest. Og hvorfor er det også, at Christina med stort sæt nu, hvis kvinderne overtager magten og begynder at styre verden. Christina Maria, altså hvorfor er det, hun gerne vil have, at mænd de går forrest? Det siger hun jo også i den her i en af hendes videoer, ikke? Det er en historie. Så lyver vi for dem. Så lyver vi dem direkte op i ansigtet. Og så gør vi dem chanceløse. Ja. Indtil den dag, hvor de får nok. Og de bliver... Det er jo, der er jo nogen i samfundet, som sørger for, at vi kvinder og vi mænd er chanceløse. At vi aldrig finder tilbage til, hvem vi i virkeligheden er. Vrede nok. Og så sker der det, som der sker. Eller det skaber et ureguleret samfund i hvert fald, ikke også? Alle steder. Prøv at mærke efter det. Vi er alle sammen vrede nok. Prøv lige at mærke efter det. Vi er alle sammen vrede nok. Men vi har ikke den nødvendige indsigt i, hvem vi i virkeligheden er, og derfor kan vi intet stille op med vores vrede. Vi kan ikke gøre godt med vores vrede, fordi vi er fuldstændig hypnotiseret af falske forestillinger om maskulinitet og femininitet og mænd og kvinder. Der er 2 køn. Og som Maria også selv siger, Christina Maria også selv siger, der er 2 køn, ikke? Og der er forskel på mænd og kvinder, men altså vi skal i gang med at tale sandhedssnak om, hvor forskellene ligger. Ja. Alle steder i verden, i alle samfund, hvor den sunde, gode, kærlige, beskyttende mand ikke eksisterer, eller hvor der ikke er flest af den, eller der er nok af den karakter. Han siger det jo selv, hvor den gode og kærlige og beskyttende mand ikke eksisterer, fordi han ikke eksisterer ikke nogen steder. Og så ændrer han til eller, ja, ikke? Og taler videre. Der hærger den negative maskulinitet, der undertrykker. Jeg vil ikke sige maskulinitet, fordi mænd, de er ikke maskuline. Kvinder er maskuline, kvinder er styrke, kvinder er selvværd, og de har alt mulig god grund til at have selvværd. Den negative maskulinitet. Det er den negative maskulinitet, der styrer verden. Det er mænd, som styrer verden. Mænd, som hader kvinder, som styrer verden. Det er udfald, der kommer til at ske hen over tid, hvis ikke man nærer kraften i den sunde maskulinitet, og man ikke skal... Man kan ikke skabe den sunde maskulinitet, og der er slet ikke med de her podcast-programmer. Man kan ikke genskabe den sunde maskulinitet. Fordi at den viden, som prøver at se, hvor aggressiv han ser ud. Altså, og han taler så stille og fredeligt om de her ting, men han har så meget undertrykt vrede. Det er bare et sundt udtryk for det, som mænd kan købe ind på. Mænd kan købe ind på, altså der skal være noget kapital med ind i det, ikke? Altså de skal købe ind på den, ellers så vil det ikke være med. Få lov at være, få lov at omfavne, få lov at integrere. Og de kalder programmet Ild i hjertet. Og det er den der, seksuelle ild. Fordi vores seksualitet er forbundet med de 14 sanser.
Og hvad hedder det, de 14 sanser, altså alt hvad du sanser, med alle dine sanseapparater, alt hvad du sanser er forenet i den seksuelle livskraft. Og det er det, som man i tidernes morgen kaldte kundalini-energi, og der er altså en grund til, at det hedder kundalini-energi. Nej? Og det er fordi, at den kvindelige seksualitet er kæmpemæssigt stor, og jo større den seksualitet er, jo større videnskab tilgængelig for det menneske. Og mænd er bange for at lade kvinder styre den her verden. De vil selv styre den her verden. Og det kan de ikke. De kan ikke skabe fred. Hvis der er nogen, der kan skabe fred, så er det mig. Fordi mænd har brug for, at der er et orakel, som underviser kvinderne, som guider kvinderne. Og hvis der er, mænd har ikke i dag, der har mænd ikke nogen respekt for kvinder. Fordi at kvinder ikke genkender deres orakel, og hvis de genkender deres orakel, så modarbejder de deres orakel. Og sådan noget har mænd ikke noget respekt for. Og når mænd mister deres respekt for kvinderne, når kvinderne ikke er organiseret omkring deres orakel, så er kvinderne fuldkommen ubeskyttet. Og så er kvinderne lette at manipulere med, og så er kvinderne lette at forvirre og styre. Og så er det, at mændene, når der ikke er kvinder til at styre dem, så lader de rigeste mænd her i verden med allermest magt diktere og give ordre til dem omkring, hvad de skal gøre. Og så følger de bare blindt ordre fra mænd. Hej Thomas. Podcast nummer 95. Eller de følger deres narcissistiske mødre, som er blevet undertrykt hele livet af hendes mand, eller hendes forskellige eks-mænd, eller hendes elskere, og derfor straffer alle kvinder og bruger hendes søn eller sønner til at gøre ondt imod kvinder og forvirre kvinder yderligere og nedgøre kvinder yderligere og straffe kvinder yderligere. Fordi hun er vred over, at hun aldrig blev behandlet ordentligt af sine mænd og aldrig havde noget at sige, skulle have sagt. Snart 100. Ja, Og aldrig havde noget magt i samfundet. Den magtesløshed gør, at hun styrer mændenes måde at være på over for kvinder. Det er et personligt hævnmotiv. Holde 4 episoder til i december. Det vil sige, at vi skal lave en hen over julen også. Så bliver det nummer 100 som den første til næste år. Ja, wow. Det kan vi. Wow, det kan de så være super glade for. Altså, det er jo en drøm uden lige, og så knider han sig lige i øjnene. Er det virkelig det er? Og nej, det er ikke virkelig noget af det. Altså, det er ikke andet end materiale til, at jeg kan fortælle sandheden omkring alting. Hele verden. Det er fuldstændig sindssygt tidsfordriv, og hvad hedder det, spild af tid, hvad de sidder og laver. Jeg kan også samtidig tænke, jeg læste et meme i går, en veninde har postet, at man skal danse, som om ingen ser en. Ja. Men man skal skrive e-mails og opdateringer og så videre, som om at de skal læses op i en retssal. Ja. Ved du hvad? Det er lidt det samme som det her med at svare på kommentarer på de sociale medier. Ikke helt det samme, men der er noget derhen af i forhold til, at når man svarer på en kommentar, så svarer som om du svarer alle, og ikke kun vedkommende, du ligesom
taler til eller kommunikerer med. Ja, klart. Ja. Det har jeg gjort rigtig meget gennem de sidste mange år. Ja, det kommer man langt med. Og egentlig så den her podcast, vi laver i dag, også ansporet af opslag i den forgangne uge. Eller kommentarer til opslag, som jeg har lavet i den forgangne uge. Fordi de sidste par måneder, eller måske endda de sidste par år. Man skal danse som en rigtig dansker. Man skal forstå, at det danske sprog er et orakelsprog. Man skal danse med ondskaben i verden. Man skal ikke lade ondskaben lede dansen. Man skal kun lade ondskaben gøre samfundet mere let at afklare. Man skal lade ondskaben bestå af drillerier, og ikke lade drillerierne udvikle sig til så grusom ondskabsfuldhed, at det er ondskaben, som styrer verden. Jeg kan ikke lige helt holde track på, hvor lang tiden går, men i hvert fald igennem et stykke tid har jeg lavet opdateringer, der handler om kvinder og mænd. På Facebook skal vi lige traditionelle parforhold, kærlighed imellem kvinder og mænd, glæden ved at være i traditionel konstellation osv. Og der bliver ved med at dukke kommentarer op, sådan fra i ny og næ, der handler om. Der er ingen glæde ved traditionelle ægteskaber. Der er kun at affinde sig med, at kvinden ikke får sine seksuelle behov dækket, og at kvinden ikke bliver lyttet til og forstået, og at kvinden skal finde sig i mangt og meget, og at manden også skal finde sig i mangt og meget, fordi at han har ikke den status i samfundet og det selvværd i samfundet, som han burde have, og kvinden har heller ikke det status og selvværd i samfundet, som hun burde have. Det traditionelle ægteskab er jo ægteskabet imellem. Altså det er jo den model, som en konge gift med en dronning har. I et rigtigt samfund, hvor at vores menneskelige behov biologisk set er dækket, og vores selvværd er tip-top, der er en kvinde gift med en mand, som bor i samme bygning, men har sin helt egen afdeling. Og kvinden, hun er beskyttet af ham. Altså hans rolle er faktisk ikke at beskytte. Hans rolle er faktisk bare at være der som konge, men uden nogen magt. Han er der for at gå i lære, fordi at han er blevet genkendt som en konge, værdig til at have kongestatus, og et forgangsbillede for alle de andre af dronningens mænd, som hun er gift med, loyale mænd, som ikke boller udenom, og som får deres seksuelle behov dækket hos deres dronning. En dronning kan sagtens dække behov for 5.000 mænd, fordi mænd har ikke særlig stort behov for sex, når alt kommer til alt. Altså 1 gang eller 2 gange om måneden er sådan set nok for dem, eller et lille hurtigt put hver nat er nok for dem. Altså, de falder jo i søvn bagefter, og hvis der er andre mænd til at gøre arbejdet færdigt, så er det fint for mændene. Men problemet er, at mænd, de er manipuleret og hypnotiseret til at tro, at deres seksuelle selvværd som unge sjæle burde være et helt andet sted. Og så er det således, at kvindens mænd er der til at beskytte kvinden, og at de får udlevet alle sider af sig selv, fordi de er så mange om arbejdet. De har ikke mindre værd i forhold til, om de kan beholde deres kvinde for evigt, fordi det kan de, fordi de har brødre til at hjælpe med at gøre kvinden rig og kan leve et rigt liv sammen med hendes børn. De har dyrker deres
have, permaøkologiske have, og det er de mange til at gøre. De er mange til at tage ud og fiske, og det er en måde at blive rig på, uden at stresse sig selv som en ung sjæl, og pålægge et for stort ansvar på en ung sjæls skuldre. Og det er en måde at gøre en kvinde tilfreds og lykkelig på, og det er en måde for mændene at skabe respekt omkring deres person, selvværd, og det er en stor ære at være en mand, lige så stor ære som det er at være en kvinde. Altså, det er jo ikke en mindre status at være en ung sjæl, end at være en færdigudviklet sjæl og konge til dronningen. Og kongens opgaver er at følge dronningen i alt, hvad hun gør administrativt. Altså som et vidne. Fordi det er en oplæring. Han har ikke rettighed til at blande sig. Han har ikke rettighed til at tage beslutninger. Han er et vidnemus og i oplæring, og et vidnemus til alt, hvad hun siger, hvordan hun siger det, hvorfor hun træffer visse afgørelser, hvorfor andre ting hun udelukker, og alting bliver han undervist i. Og så er han parat den dag, hvis i så fald, at moder natur beslutter sig for at reinkarnere ham til at blive kvinde i et næste liv. Men oprindeligt set har det aldrig været mænds desire, mænds behov og blive kvinder. De har altid været tilfredse. Mænd er tilfredse i sådan et samfund. Det er jo fordi, de er hypnotiseret og manipuleret til ikke at være tilfredse, fordi vi ikke lever i sådan et samfund, og ikke kan finde tilbage til sådan et samfund, og fordi der ikke er nogen, der påminder os om, at det samfund er et samfund, som kan bidrage til selvforståelse, selvværd og selvtilfredshed, og tilfredshed imellem kønnene. Og kongen vil jo så ved en genfødsel til kvinde ikke være i tvivl om, hvordan han skal reagere. Fordi det har han været vidne til tusindvis af gange, og kan ikke glemme i sit næste liv, hvordan han reagerer. Det er fuldstændig blevet indkodet i tidligere liv i hans gener ved at leve som konge. Og hvis det ikke er blevet fuldkomment integreret i hans gener, så vil moder natur ikke lade ham genføde som kvinde. Det vil hun ikke. Så vil hun stadig lade den her kongesjæl, hvis hans sjæl ikke har lært det, som sjælen skulle lære som konge. Hvis der er noget ved den sjæl, som ikke har gode intentioner, så vil moder natur ikke lade ham genføde som kvinde i en kvindekrop. Hvis han ikke har bestået sin eksamen, livets eksamen. Og det er den konkurrence, som er den eneste konkurrence, som vi behøves at deltage i. Alle andre konkurrencer mellem kønnene behøves vi ikke at deltage i. Om at mit syn på det at være mand, eller mit syn på at være kvinde, eller mit syn på parforholdsmodellen i det hele taget, som skulle være kønsstereotyp. Altså det er jo svært at have et syn på sig selv som mand, og det er svært at have et syn på sig selv som kvinde, når man ikke aner en kæft om noget som helst mere,
fordi man er blevet så manipuleret med igennem generationer, og så hypnotiseret. Eller seksuel stereotyp, eller og at mennesker skal have lov til at være, hvad end de har lyst til at være, og alting kan jo sættes sammen, sådan som man selv har lyst til det, fordi der er jo ikke behov for, at man hverken har en partner nu om dagen, eller man indgår i en parforholdsrelation, altså en kærlighedsrelation. Der er ikke behov for, at man indgår i kærlighedsrelationer. Og det er den erkendelse, som de fleste mennesker når frem til. Fordi at vi kan ikke leve i sunde parforhold mere. Og det er netop på grund af alle de ting, jeg sidder og fortæller, at vi har mistet vores naturlige evne til at forstå, hvad livet handler om, hvorfor der er de to køn, og hvad kærlighed handler om. Eller en seksuel relation. Og Kærlighed, det er at gøre kvinden lykkelig. Og kærlighed, det er at beskytte børnene. Og kærlighed er at give det bedste, komfortable liv til kvinden. Og kærlighed, det er at samarbejde om at beskytte kvinden og børnene. Kærlighed, det er at putte kvinden op på en piedestal som en dronning og forstå hendes værdi, hendes sande, ægte værdi. Kærlighed, det er at forstå, hvad det er værd at skabe børn, og hvad børn er værd for en landsby. Børnene går så ud og skaber nye landsbyer derude, ikke? Og det er meget værd at have en dronning, som er relateret til andre bysamfund, for det gør, at vi kan gøre handel med andre byer, som ligger i fjerne egne. Og det skaber tillidsbånd mellem dronningeriger at skabe børn. Det er fordi vi vil gerne have det liv, det er bare gratis. Gratis tus. Hvilket det jo sådan set også er på mange områder, hvis vi bare kunne finde ud af at dele moder naturen med hinanden. Dele olien på jorden og fordele den ud til alle lande og alle kulturer. Dele diamanterne og guld og bare dele det i lige store dele til alle kulturer og af alle lande. Men det kan vi ikke, og det forstår vi ikke, og det er bunder i, at mændene aldrig har lært at dele kvinden med hinanden. Og når mændene ikke har lært at dele kvinden med hinanden, så vil de ikke dele noget med hinanden. Og så fører de krig imod hinanden over natural resources, over, olie, diamanter og alt muligt af moder naturs ressourcer. Ja, og grunden til, at vi har racisme, hudfarveracisme, er jo også, at vi farmer i stedet for at dyrke en have. Fordi den permaøkologiske have, der går alle mulige forskellige farver og alle mulige forskellige typer planteformer og rodfrugt og frugttræer, alt blandet sammen i den permaøkologiske have. Og det er kun i sådan en have, at vi forstår ikke at se ned på hinanden på grund af hudfarve. Racisme, det trives der, hvor folk de farmer. Den måde, vi behandler moder naturen på, genspejler sig i vores syn på verden og hinanden. Og ikke før den dag, vi begynder at dyrke permaøkologi, kan vi begynde at skabe fred her på jorden. Vi er, hvad vi gør moder natur til. Hvis vi kun planter en afgrøde på en mark og sprayer for, at insekterne ikke skal ødelægge noget som helst, og ikke få lov til at få en eneste bid af noget på den mark, og kun planter en eneste afgrøde, så er det det samme som at sige, her i Afrika må der kun bo sorthudede afrikanere. Hvide mennesker, de er
af Jakobs slægt, de er onde, alle sammen. Og en dag så breder vi os ud, afrikanerne ud til hele verden og slår alle hvide mennesker ihjel, for de er onde. Og det er farming, der startede den tankegang. Farming af en afgrøde på en mark startede den tankegang, og startede den universelle krig, som vi er offer for. Og så bliver vi giver lov til, og vi behøver sikkert være offer for det, men vi giver markerne lov til at gøre os til offer. Nej? Så Danmark skal ikke hedde Danmark. Det skal hedde ansvarernes haver. Det skal hedde anhaverne, eller øhaverne, eller ansvarernes haver. Og hvem har ansvaret for, at verden bliver et bedre sted? Det er kvinderne, dronningerne, og det er dronningernes mænd i fællesskab, der skal respektere og dele deres dronning. Hvis man gør, så kan man jo bare være sådan, som man nu engang har lyst til at være, og det har ikke nogen konsekvenser for udfaldet af relationen. Og det må jeg sige, det er jeg jo sådan set på den ene side enig i. Mennesker skal have lov til at være, hvem de er, hvad de er, sådan som de har lyst til at være, lige så skøre, skæve, sjove, mærkelige. Ligegyldige. Ja, de må være fuldstændig, for mit vedkommende må de være fuldstændig som det er. Grunden til, at jeg skriver om kvinder og mænd, og det stereotype parforhold mellem en i anførselstegn stærk mand og en skøn kvinde, er, at der er nogle store mønstre på spil her. Altså nogle helt enorme mønstre, som går igennem alle tidsaldre, og som alle mennesker er influeret af. Og det ser ud som for mig, at majoriteten af mennesker er flettet ind i. Af andre årsager end kultur, eller af andre årsager end programmering af medier, eller modefænomener, eller bølger, altså du ved, ligesom alt det her med køn og seksualitet, alt det, der er på tiden nu. Det ser ud som om, at der er noget andet installeret i mennesket, fordi vi ligesom er en biologisk platform. Og det har jeg altså lyst til at afsøge, fordi i min tid, i din tid, vi har været her, der er det som om, at det at være en maskulin mand er blevet talt ned, og det at være en feminin kvinde også er blevet talt ned. Men det at være en feminin mand er talt op, og det at være en maskulin kvinde er blevet talt op. Ja, man bruger bare ikke de termer. Nej, det er godt klar. Man bruger selvfølgelig termer som en stærk kvinde og en følsom mand. Og der er nogle af de her ting, som er... Men deres maskulinitet er at arbejde ude i en have, vande den, sørge for den permaøkologiske have, er smuk at se på, og har det godt. Og mandens arbejde og mandens maskulinitet ligger i, og ligger i at bringe frugter, bær og alting godt for haven ind i huset til kvinden. Og mandens maskulinitet er at kravle op i træerne og hente frugter til kvinderne og børnene. Mændenes maskulinitet er ikke at sidde og snakke om følelser dagen lang. Mandens maskulinitet er at tage ud med hans brødre og fiske. Mandens at bringe fisk hjem til hans brødre og til hans dronning og til landsbyens
bysamfundets børn. Mandens maskulinitet er ikke at sidde og nødvendigvis sidde og lege med børn og synes det er herligt at sidde og lege med sine børn. Men hvis han er den type, så kan han jo have børnene til at gå rundt i haven og lære dem, hvordan man dyrker en Edens have, hvis vi ellers kan stole på, at manden ikke gør noget forkert ved sine børn. Det er jo sådan en helt anden sag. Hvis manden er maskulin og lever et maskulin liv på den her måde, så tror jeg, og hvor med en dronning, som har noget magt og træffer nogle beslutninger, og er den, som ham og hans brødre behandler godt og ser op til og lytter til, så tror jeg ikke, at mænd har det samme behov for at misbruge børn. Og hvis mænd ved, at deres dronning er tilfredsstillet seksuelt, så tror jeg heller ikke, at de på samme måde har lyst til at misbruge små børn. Hvis det er naturligt, hvis mænd hviler i en naturlig form for maskulinitet, kan vi kalde det mandeselværd i stedet for. Hvis mændene har et naturligt mandeselværd, så misbruger han jo ikke børn. Og hvordan har en mand et naturligt seksuelt selvværd? Det har han, når han deltager i tantra-ritualer, og ser, at hans dronning er vel tilfreds, og at han har gjort sin del til det, og at han sammen med hans brødre har sørget for, at hun har det godt, at hun er tilfredsstillet, og at der er blevet bedt bønner, som skaber mirakelbørn ud af det. Og så er det maskulint at spille musik. Det er maskulint at udtrykke sig kunstnerisk. Det er maskulint at spille violin, harmonika. Det er maskulint at spille trompet og spille trommer. Og det er maskulint at danse. De danske mænd danser ikke så meget mere. De har også, mange af dem, mistet deres musiske evner, og violinen er blevet bandlyst instrument. En gang der kunne rigtig mange danske mænd spille violin, fordi det var der stor efterspørgsel på, fordi man dansede jo rigtig meget en gang i Danmark, og der blev spillet violin til dansene. Så hvis mænd har svært ved at udtrykke følelser, så er det fordi mænd er beregnet til at udtrykke deres følelser uden ord. De er beregnet til at udtrykke det igennem musik uden ord. Og så er det kvinden, dronningens ansvar at sætte ord på, fordi unge sjæle har ikke nemt ved at sætte ord på deres følelser. Og det skal de ikke være ked af. Det er helt naturligt. Det er noget, man kan, når man er kvinde. Det er ikke nødvendigvis noget, man kan finde ud af, når man er mand.
Så giv mænd instrumenter, og giv mænd undervisning i, hvordan man spiller et instrument. Det er da den eneste måde at være en mand med selvværd på. Så når mændene ikke dyrker deres edens have, og husker eden om at passe godt på moder naturen, når mændene er i et fællesskab af andre mænd, og ude og fiske, og når mændene har god tid til deres børn, fordi de har masser af brødre til at hjælpe sig med at skabe mad, høste mad og fange fisk og bygge boliger og gøre livet luksus for alle mænd. Det er jo et samarbejde. Og det er et samarbejde, som gør en mand til en mand. Kvinder, de samarbejder kun med andre dronninger. Og de samarbejder kun med andre dronninger, som kan respektere, ikke at gå ind og tage deres mænd fra dem. De samarbejder med andre dronningeriger, og det gør de på en måde, hvor at det skal respekteres, at kvinder er kvinder. Det skal respekteres, at kvinder har op til 5.000 mænd i en by eller i et landsbysamfund. Og så skal det respekteres, den grænse, det hedder, at de her mænd, de er gift med deres kvinder, så deres dronning, så de kan ikke bare forråde den dronning og løbe over til en anden dronning. Altså det er ikke lovligt. Og når kongen er på besøg hos andre dronningeriger sammen med sin dronning, så er der heller ikke noget, der hedder, at han må ligge med den anden dronning, altså han må dyrke sex med den anden dronning for det anden dronningeland. Han er stadigvæk mand, som tilhører den dronning, han er gift med, og der er ikke noget, der hedder skilsmisser. Elsk din dronning, eller vælge at dø. Altså, mænd, de skal være loyale. Mænd, de skal lære at elske en dronning gennem hele livet. Mænd, de er rigtige mænd, når de ikke boller udenom. Mænd, de er rigtige mænd med rigtig selvværd, når de ikke boller udenom, og når de er gift med den stærkeste af den stærkeste dronning. Det er kun stærke dronninger, som mænd respekterer, og stærke dronninger er kun muligt, hvis de er reageret af et orakel, af mit orakel, fordi der er kun én mulighed tilbage for at redde verden og skabe det her dronningerige, og det er et fair menneske med et godt hjerte, som hele tiden op igennem mit liv er jeg blevet mindet omkring, at jeg er orakel, og jeg genkender moder naturs sprog i alt, hvad I siger, alt, hvad I gør. Altså, I kan ikke smadre et grydelåg foran øjnene på mig, og lade mig betale regningen, uden at satanisterne, de laver et eller andet satanistisk op på himlen, som ligner et grydelåg. Jeg er oraklet, og jeg bliver påmindet om det hvert øjeblik af dagen, og i mine drømme om natten. Og det er fordi, at kvinder selv vil være oraklet, at ingen magt har i samfundet. De spilder deres tid.
Og de tror, de tror, de har opnået noget, hvis de bliver så rige, at de kan sidde i et slot af guld. Men de vil være endnu rigere, hvis jeg guidede dem som orakel. De spilder deres tid, og de mister penge og guld og diamanter hver dag. Ved ikke at ville støtte op omkring oraklet af den her verden, af det her univers, af det her, som vi kalder livet. Og det er en meget selvdestruktiv tankegang, og nedgør kvindens seksualitet. Det er en meget selvdestruktiv tankegang, og tro på religioner, og kæmpe for religioner, og tillade religioner, som stadigvæk taler om, at der er det evige liv efter døden. Altså, livet er her, og livet det kan være smukt, men menneskene gør det forfærdeligt grimt sted at være. En af siderne af det der er jo helt åbenlyst rigtigt. Altså mænd har brug for kontakt til hjertet. Kvinder har brug for at rejse sig op og så blive sådan lidt robuste og ikke være skrøbelige og selv kunne tage vare på sig selv og så videre. Men det her... Kvinder er ikke skrøbelige. Kvinder har aldrig været skrøbelige. Kvinder, de kan multitaske. Kvinder, de kan gennemgå så mange hårde ting, som mænd ikke er i stand til at gennemgå. Kvinder, de bliver ikke syge på grund af krig og død og ulykke. Kvinder bliver ikke syge langt ind i sjælen, så de ikke forstår at elske længere. Unge sjæle kan ikke tåle at gå i krig. Så vi skal ikke have krig mere, men vi skal have bevidste mænd, som er så bevidste, og bevidste kvinder, som er så bevidste, at de begynder at leve på den måde, som jeg foreslår. Og det er den eneste måde at skabe verdensfred på. Der er sgu ikke andre måder, end at acceptere, hvordan vores biologiske seksualitet er, og lade være med at gå og tro på religioner, som siger anderledes, som nedgør seksualiteten og gør den til et mindre magisk redskab til at skabe det, vi gerne vil, og den verden, vi gerne vil leve i. Kvinder jo altså min terminologi, det har kvinder jo altid kunne finde ud af. Ja. Og mænd har altid skrevet sange, eller skrevet digte, eller skrevet bøger, eller været malet, eller... Altså, der har altid været en gruppe af mænd, der har gjort det der. Ja, mænd har skrevet nogle rigtig fantastisk manipulative historiske bøger og religioner. Og mænd skal overhovedet ikke have en stemme i samfundet. Ikke engang en konge skal have en stemme. Kongen kan have en stemme på den måde, at der bliver skrevet sange. Dronningen skriver selv sangene, og så kan man synge de sange for hende. Vi skal ikke have nogen mænd til at sige noget mere. De har sagt nok, og de unge sjæle, og ikke før den dag, hvor de er genfødt som kvinde, kan de få lov til, og med en livmor, og med en tissekone, med en skide, og med 2 æggestokke, kan de få lov til at skrive bøger. Der er kun én bog i et orakelrige, og det er orakelbogen. Den kan man så skrive sin egen historie ind i, og det vil blive gjort, og det kan I selv gøre, og det kan I gøre online. I kan nemlig, når jeg først går i gang med at skrive orakel bibel, altså den rigtige Koran, ansvarets kor, så kan I tage ansvar for jeres egen liv og skrive jeres egen unikke historie ind. I vil kunne sætte jeres egen unikke historie ind som en brik, der passer perfekt ind i puslespillet, som livet er. Og så kan I begynde at opnå selvforståelse. Så kan I begynde at forstå jeres unikke funktion i verden, og så kan I få ægte selvværd. Og så kan I føle, at I er en del af en levende bibel, som hele tiden
sætter nye ord, sætter nyt ind, som passer perfekt ind i den Bibel, der allerede er der. Og det var det, jeg foreslog for mange år siden, og det var der ikke nogen, der havde lyst til at gøre vel, der hellere. Fordi der er ikke nogen, der vil støtte mig. Der er ikke nogen, der vil organisere sig omkring mig. Jeg er konkurrent inden for musikbranchen, jeg er konkurrent inden for skrivebranchen, og jeg er konkurrent inden for alt, selvom at jeg overhovedet ikke er begyndt endnu, fordi der er ikke nogen, der tillader mig at begynde. Vel, der hellere. Som har været mere i kontakt med det feminine. Og jeg er stor fortæller for. I er kun her i den her verden for at spænde ben for mig, sådan som I er blevet hypnotiseret og manipuleret med. Og alle religionerne verden over er med til at få jer til at misforstå, at der er et orakel, som er det, som er det vigtigste at passe på og værne om, for hver gang I gør mig ondt, så gør I jer selv ondt. Hver gang I spænder ben for mig, spænder I ben for jer selv. At der skal være plads til den feminine mand og den maskuline kvinde. Men eftersom at det kun er en lille del af den samlede pulje af mænd og kvinder, der er sådan. Vi er ikke feminine, og vi er ikke maskuline. Altså, det giver kun mening, pik- og kus-mening. Det giver ikke nogen anden mening. Altså, der er total forvirring i det der maskulinitet, femininitet. Altså, hold dog op med at snakke om det. Der er alligevel ikke en lyd, der fatter, hvad det handler om. Tal om mandeselværd, og tal om kvindeselværd i stedet for. Så hvis det er det eneste, vi fokuserer på, at tage ensrette beskeden for til mænd og til kvinder. Husk nu, du skal være følsom. Husk nu, du skal være stærk kvinde. Så... Mænd er meget følsomme. Altså, alle mennesker er følsomme, men mænd forstår ikke deres følelser. Altså, deres følelser bunder i et had til kvinder. Fordi det selvfølgelig udvikler de da et had til kvinder, når at dronningerne ikke eksisterer længere, og når dronninger ikke er organiseret af et orakel. Altså, når det bare, hele verden er bare blevet kaos. Og det er jo sådan set kvindernes ansvar at genkende deres orakel. Det kan jo ikke være de unge sjæle, de unge mænds ansvar. Og det er jo det, de mener, og det er jo det, de tager hævn over. Og de er jo også med til at pege på mig som orakel hele tiden i alt, hvad de gør, alt, hvad de siger. Altså, de griner af jer. Altså, Gud i dem griner af jer, hvad det er, I gør ved jeres orakel. Så overser vi, nu hiver jeg bare tal ud af røven, så overser vi de 95% mænd, der har brug for at få... Ja, fordi jeg kan ikke hive noget ud gennem skeden, så han river tallet ud igennem røven. Vide, at de skal lytte efter det maskuline handdyr inde i dem selv. Men må jeg lige... Og kvinder, der skal lytte efter den feminine impuls og energi og strøm inde i dem. Men altså, hans intuition kommer fra røvhullet, ikke? Og tallene kommer fra røvhullet. Men der kommer kvindernes tal ikke fra. Og kvindens skede er et øje, som peger ned imod moder naturen. Det er intelligent, kvindens kusse, fit, kvindens kønsorgan, kvindens kønslæber, kvindens vulva, kvindens sexorgan, kvindens kusse, er et øje, som kigger ned på moder jord. Og der sidder hun, Christina, med sæt nu, hvis oraklet er respekteret i samfundet. Sæt nu, hvis kvinderne bliver rigtige dronninger igen.
så behøves jeg ikke at sidde her i en mandekrop og føre mig frem længere. Sæt nu, hvis at kvinderne siger de svage mænd imod, og ikke lader mændene gå forrest nogen steder. Altså, det er da meget fint, at hun dyrker styrketræning, men hvor meget styrketræning dyrker hun, når alt kommer til alt? Hun dyrker ganske lidt styrketræning, og så spiser hun rigtig sundt, og jeg tror, hun er en mand. Det vil jeg blive ved med at tro, indtil jeg har set hendes tissekone, og den har jeg ikke set endnu, så jeg tror ikke, at hun er en rigtig kvinde. Jeg synes ikke, at mænd skal foregive. Jeg synes ikke, at mænd skal foregive at være kvinder. Jeg synes, det er med til at forvirre kvinderne. Vi skal have kvinder til at være kvinder, og vi skal have mænd til at være mænd. Og der er en naturlig årsag til, hvorfor vi er født i det kroppe, som vi er født. Det er ikke noget, der skal laves om på. Og det er respektløst at lave om på sin krop, som moder natur har skabt den. Og det er respektløst over for vores moders livmoder, og det er respektløst over for den moderkage Bibel, livets træ Bibel, som vi blev født med, som jo er et stykke af moder naturs hjerte, som glider ud sammen med barnet, og som gerne skal være i kontakt med barnet via navlestrengen i de 3 hellige dage, indtil al information og al immunforsvars nærende stoffer og det sidste prik over i færdiggørelsen af immunforsvaret er færdiggjort, og at alle informationer fra den Bibel, moderkage Bibel, livets træ Bibel, moder naturs hjerte Bibel, et stykke af hendes hjerte, som falder med ud, når barnet bliver født. Det hjertebibel, moder naturs hjertebibel, det skal have lov til at på de 3 dage at blive ført over i barnet, i nærheden af den naturlige biologiske mor, og der er ikke nogen børn, der skal tages fra deres biologiske mor, fordi der er også en mening med det, hvorfor vi er født til den biologiske mor, som vi er født til. Der er ikke nogen mænd, som kan gøre moderrollen bedre, og der er ikke nogen fremmede kvinder, som kan gøre rollen bedre. Der er ikke nogen stedmoder, som kan gøre rollen bedre end den biologiske mor. Og så er det sådan set ligegyldigt, hvad den biologiske mor har af problemer. Det skal være muligt at få hjælp til en hvilken som helst situation i det danske samfund som mor. Og når vi ikke hjælper, og når vi tager børn væk fra dem, som er de allerbedste mødre i Danmark, så er det fordi, at vi til gode ser indvandrerne i vores samfund. Dem er vi altid parate til at hjælpe, når der er noget. Og så er det fordi vores angst for, at de ikke integrerer ordentligt i samfund, er større og overskygger fuldstændig vores evne til at drage kærlighed og omsorg for de danskere, som er tilbage i Danmark, og som elsker deres land, som elsker deres sprog, og som også har brug for hjælp nogle gange. Men det er så igen noget helt andet end parterapi og mand og kvinder, men det er stadigvæk noget at gøre med, at kvinder skal ikke tro, de er noget, fordi hvorfor skal en kvinde som mig for eksempel har taget deres barn
det er fordi, at jeg ikke finder mig i noget, og at jeg kender sandheden til mange ting, og det er en måde at lukke munden på mig, og ikke give mig ytringsfrihed, og håbe på, at jeg bare vil slå mig selv ihjel, fordi at der ikke er nogen, der samarbejder med mig og støtter op omkring min børnesag, går med mig ind i retten, forsvarer mig. Det er en måde at håbe på, at jeg bare forsvinder fra det hele, så kan mændene få det, som de vil. Og så kan kvinderne også få det, som de vil, fordi de vil gerne have så meget magt og rigdom som muligt, uden at bare lade mændene gå forrest, uden at konfrontere mændene med, hvad det er, der virkelig foregår, og uden at skulle stå til ansvar for en orakellovgivning, og uden at skulle have et overhoved, fordi de vil sammen være overhoveder uden et overhoved, og det kan man jo ikke. Altså, den form for anarki skaber fuldkommen kaos, og der er ikke nogen mænd, som vil give kvinder noget ægte magt i den her verden, så længe I ikke tillader oraklet at organisere jer. Mænd respekterer jer ikke, og det gør de ikke af den åbenbare grund, at I ikke har accepteret jeres egen orakel iblandt jer. I er altid travlt med at nedgøre mig, modarbejde mig, spænde ben for mig, stjæle mine mænd, bagtale mig, lyve omkring mig, opdigte historier, gør alt for at skade mit ry, og det er da i hvert fald ikke kvindeselværd. Og det klapper I så hinanden på skulderen og påstår det er, men det er det ikke. Det har intet at gøre med kvindeselværd. Det er jo langt fra et mindretal af både kvinder og mænd, der lever i den energi, som du nævner. Du sagde, at det var en lille del. Det mener jeg absolut ikke, det er. Altså, fordi vi er blevet præget så meget, som vi er. Ja, det er rigtigt. Det jeg siger, det er jo, at noget af den... Altså, han har ekstremt svage ansigtstræk. Jeg kender meget, meget vel det der type mandeansigt. Og jeg har meget erfaring med mænd. Og der gemmer sig en stor svaghed i den mand her. Det er også derfor, at han foretrækker fuldskægget. Og det er flot fuldskægget til ham. Det er slet ikke det, jeg opfordrer ham ikke til at fjerne hans fuldskæg. Jeg vil ønske, at alle mænd gik med fuldskæg, fordi det er virkelig flot. I stedet for det der, hvad er det, gede skæg og det der nærmest mexikanske skæg, spanske skæg. Men altså, en rigtig dansk mand har et stort fuldskæg, et vikingeskæg. Det kan jeg godt lide. Men der er en svaghed over hans ansigtstræk, som afslører, at han har et svagt jeg, og det afslører han hele tiden i de ting, han siger. Og den kvinde, som han har slået pjalterne sammen med, nu er der ikke nogen pjalter i det her forhold, de tjener masser af penge på det her projekt, men altså, jeg ser ikke mandens styrke i ham. Jeg kan godt se, at han er meget maskulin, men der er noget over hans ansigt, som minder mig om den type mænd her, som jeg har mødt mange gange igennem mit liv, og der bor en svaghed inde bag de der øjne. Og sådan nogle mænd, de skal bare have lov til at have mindre ansvar. De skal bare have lov til at leve deres drengedrøm ud med at være ude på en stor båd og fange en masse fisk og hjem til dronningen og gøre hende glad. Altså. Og så bare
bare gå rundt i den permaøkologiske have og spille noget musik og ikke hele tiden have ansvaret og skulle sige så meget og skulle tænke selv og analysere alting selv, fordi det kan mænd ikke, og når de prøver på at gøre det, så får de den der falske stolthed og det der svaghedslook skinner bare igennem deres ansigts, skinner bare igennem øjnene på ansigtet af dem. Træning, der foregår, fordi træningen er så ensidig. Det er kun, du skal være den følsomme mand. Og du skal være den stærke kvinde, den der selv kan bære ting, you don't need no man, og så videre. Så er det jo det, der bliver... Kvinder har brug for mænd, og kvinder har brug for rigtig, rigtig mange mænd. Til at beskytte sig og sine børn, fordi der vil altid være en fjende, som har lyst til at ødelægge ens have, eller har lyst til at destruere kvindens ry, eller tage kvindens mulighed for at leve et godt liv fra hende, gøre ondt imod hendes børn. Det vil der altid være. Og der vil også altid være nogen, der gerne vil tage manden fra hende, kongen fra hende. Og det kan ikke lade sig gøre, hvis hun har mange mænd, som er venner med kongen, som er brødre med moder natur, og ser alle landsbyen som deres brødre, moder jords børn, og ser dronningen som moder naturs dronning, styret af et orakel. Moder naturs orakel. Kode, det bliver den fortælling og den historie, vi lever. Det landskab, vi ser foran vores øjne, og tænker, at det skal jeg ensrette mig med. Jeg skal overhøre alle biologiens signaler. Så alle biologiens signaler er bare blevet vendt rundt på hovedet. Altså, mænd får at vide, vi lyver omkring mænds seksualitet og siger, at den er stor, og den er meget større end kvinder. Så vi lyver om kvinders seksualitet, den er lille, og de gider ikke have sex, efter de har fået deres børn. Og, altså rigtige kvinder, de vil gerne have sex. Og også 3 måneder efter fødslen. Det vil vi gerne. Og rigtige kvinder, de har store brystvorter, og det gør ikke ondt at amme. Rigtige kvinder, de har timeglas formet smalt talje og brede hofter. Det er rigtige kvinder. Alt andet, det er biologiske kvinderobotter. Det vil jeg våge at påstå. Og hvor mange kvinder er vi så tilbage? Jeg har ikke nogen anelse om det. Altså, jeg fik ikke lov til at arbejde i pornofilm, fordi eller bare på nøgenfoto, fordi mine brystvorter er naturlige, ægte kvindebrystvorter, skabt til at amme. Og jeg fik aldrig lov til at få rørt mit hår, eller kærtegnet min krop, eller noget som helst som ung, af nogen som helst mand. Altså, der var ingen, der ville seksuelt tilfredsstille mig. Og det var da fordi, jeg var en kvinde. Altså, når de så mine brystvorter, så vidste de da godt, hvad jeg handlede om. Jeg tror ikke på, at mænd har et godt agenda og en sund og rar underbevidsthed. Jeg tror, de er imod, at kvinder er her. Jeg tror, at de har skabt mange reagensglasse børn, kvinder, som ikke er rigtige kvinder. Fordi når jeg går i svømmehal, så er de fleste kvinder, altså jeg har sgu sjældent set en kvinde med rigtige brystvorter. Og de snakker alle sammen om, det gør ondt at amme, og så begynder de at give deres børn kunstig mælk på flaske, ikke? Eller de sidder og pumper mælken ud, og så går de på jobbet. Min mor, hun ammede mig i 4 år. Og det er derfor, jeg er så intelligent. Fordi at jeg har et naturligt forhold til min mors bryster. Og jeg har fået hendes nærende mælk
i 4 år. Og det er da også derfor, at det går i glemmebogen for mig, at naturen er kvindelig, og at solen og månen er lige store op på himlen, og at det er moder naturs brystvorter op på himlen, at solen og månen er lige store. Altså det er da noget, jeg forstår, fordi min mor valgte at amme mig i så mange år, og fordi min mor har de samme små, søde, nuttede bryster, som aldrig nogensinde har hængt, ikke engang hængt ned af maven, altså ikke engang, nu er hun så død for, 4 år siden, 3 år siden, men altså, hendes brystvorter, de var flot lige til det sidste. Hendes bryster, de var flotte lige til det sidste, og hendes brystvorter, de var store, ligesom mine brystvorter, ikke sådan nogle små knapper, som jo ikke ser ud, som om de er skabt til det arbejde, som det er at amme et barn. Men jeg siger det bare, altså vi er ikke ret mange kvinder tilbage, altså hvor er kvinderne i verden? Jeg har ikke mødt nogen endnu, udover min egen mor og mig selv, men de findes selvfølgelig, det gør de da. Men vi er meget få dronninger tilbage, og vi skal i gang med at finde hinanden, og så skal vi i gang med at skabe vores te- og kafferige, og så skal det bare være ulovligt at lave de her reagensglasse kvinder. Altså dem skal vi ikke have flere af, dem har vi da rigeligt, tovligt, ulovligt mange af efterhånden. Jeg har fået at vide, du ved, lige siden, at jeg kan huske i både hjemme og i skole og så videre, du ved, sæt dig ned, ræk fingrene op, samle benene, du fylder for meget, gør plads til de andre, ti nu stille, du kan ikke løbe rundt nu, du har for meget energi i kroppen, og så videre. Altså, alt det, som der sådan naturligt bor i en dreng, det fik man ligesom sagt, når det er forkert, og det gør en masse dreng. Altså kvinder nu til dags, de lader ikke drengebørn være vilde og falde ned på numsen, uden at moren kommer hen og, det er så synd for dig, skal jeg puste? Altså de pylder om de der drengebørn. Når de falder ned på numsen, så er det bare op igen, siger man så til dem, ikke? Altså min dreng, han gav sig aldrig til at tude, han var ikke en tøsedreng. Altså han hoppede op og fik lov til at hoppe op og ned i sofaen, og vi lavede tumleleje og flyvemaskiner og alle mulige ting, ikke? Altså jeg var jo far til min lille dreng. Jeg blev nødt til at være både far og være mor, fordi der ikke var nogen ansvarsfuld far, som havde de rigtige følelser over for små børn til at ture og træde ind i karakteren af at være far, og som havde en masse mindre værd og mente, at han ikke ville kunne være far. Det mindre værd har han så arbejdet sig ud af i dag, og han kan så besøge min søn en gang imellem. Og han lærer ham at spille professionel guitar, og det er jeg dybt taknemmelig over. Jeg har valgt en rigtig god far til mit barn. Ingen tvivl om det. Og han er på mange måder et fantastisk godt menneske. Men han har jo heller ikke kunnet støtte mig i min musikbranche. Han har altid haft et musikstudie lige siden, at vi var ganske unge. Og jeg var altid velkommen i hans hjem, jeg var altid velkommen til at komme, og han sagde, jamen i hele mit liv, der vil min dør altid være åben for dig, du vil altid kunne komme. Men derfra, og så til når jeg gik i gang med at producere den ene sang efter den anden, og så give mig lov til at bare få indspillet en enkelt sang i hans lydstudie lige til at kickstarte det hele, det fik jeg ikke lov til, vel? Altså, og hvorfor fik jeg ikke lov til det? Og så sagde han så, jamen jeg har skrevet en sang om dig, og din rulleskøjtepigen, og jeg rullede jo rigtig meget på rulleskøjter rundt i Aarhus by. Jeg havde sådan nogle fede rulleskøjter, som jeg bare tog hjulene af, og så satte jeg dem på igen, og så gik jeg op i en bus, og så da jeg gik ud af bussen, så satte jeg hjulene på igen, og så kørte jeg videre på min rulleskøjter, ikke? Altså, og jeg arbejdede ude langt ude for byen, 8 kilometer uden for Aarhus centrum, og så boede jeg inde på Hotel Mercure, og så rullede jeg på min rulleskøjter
hele vejen ned ad en stejl bakke tilbage til Viby Torv. Og hver nat om natten, der var sgu ingen farlige ulve dengang, eller muslimsk diktatur. Så hvad hedder det? Vi skal sgu have rensdyrene tilbage, og så skal de der ulve bare aflives. Hvad fanden er det for noget? Men tilbage til faren til mit barn. Altså, han var jo også en undertrykkende. Jeg kan ikke sige partner, for han var aldrig en partner. Han var en god ven, som var en god ven igennem mange år. En periode på, var det 10 eller 15 år, indtil at kidnapningen af min søn. Jeg var lige en tur i Kina i nogle år, og han var der jo stadigvæk, da jeg kom hjem. Men altså, der er ikke nogen støtte fra nogen mænd, og der er ikke nogen intention om, at jeg må komme frem i livet, og jeg fik at vide, at jeg ville kunne få hvilken som helst, jeg gerne ville have, men så snart jeg fik en uddannelse, og jeg er ikke typen, som kan finde ud af at tage en uddannelse. Altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke er intelligent, og det er jo ikke, fordi jeg ikke kan arbejde hårdt, men det er fordi, jeg kan arbejde hårdt inden for det vil sige at være et orakel. Jeg kan sgu ikke finde ud af at være andet end det, som jeg er beregnet til fra moder naturs side. Jeg kan ikke sidde på en skolebænk og så hele tiden sidde og konfrontere læreren med at synes, at det, der står i bøgerne, enten er falsk historie eller ikke er sandt. Jeg kan ikke gå ind i et job på et plejehjem og så finde mig i at blive nedgjort af andre kvinder, der arbejder derinde, som rotter sig sammen for at få mig fyret, fordi at jeg går en lille tur med Ida hver dag, fordi det har hun brug for at lige gå 5-10 minutter ud i en park og hjem igen til plejehjemmet. Altså, jeg kan simpelthen ikke arbejde med den jantelovsmentalitet, der er ude på arbejderne i dagens Danmark. Og det kan jeg bare ikke. Og jeg er ikke jantelov. Jeg er det diametrale modsatte af jantelov. Og det er jo også derfor, at der bare ikke er nogen, der er villige til at støtte op omkring mig og hjælpe mig. Men altså, det kommer til at bøde for en dag. Altså, det gør I jo allerede. Altså, I har ikke styr på noget som helst i jeres land. Og hvad hedder det? I lader djævlen blive mere og mere djævelsk, i stedet for at danse en dans med djævlen, og så, hvad hedder det, lad ham, gøre livet mere farverigt, mere humoristisk, mere sarkastisk, og så bare holde det nede på drillerier, i stedet for at lade det udvikle sig til, hvad det er den dag i dag. Allerede fra en tidlig alder, den naturlige impuls, der er i dem, det naturlige drive, der er i dem, det lukker man ned for. Og den programmering fortsætter jo så bare op igennem skolegang, gymnasie, universitet, arbejdspladser osv., hvor alt det, som manden naturligt er, bliver gjort forkert. Ja. Og man kan sige, den model... Drengebørn og ADHD, det er jo så igen, at man giver ikke drengebørn lov til at være det, de er. Altså man skal gøre dem boglige, og man skal uddanne dem, og de skal sidde stille på stolen. Det de allerhelst vil, det er bare ud at lege, ud at kravle i et træ, ud at fange nogle fisk, ud og plante et frø i haven, og alle de ting, som er, som giver mænd sandt selvværd. Det giver man dem ikke lov til, og så kalder man det sygdom, og det er forfærdeligt forkert, den måde vi behandler de små drengebørn på, og det er så synd, og så begynder man så at medicinere dem, så deres seksualitet også bliver medicineret væk, og hvor er vi så henne?
Hvor er vi så henne? Nå, nu vil jeg ikke snakke mere. ADHD er ikke en sygdom, men samfundet er gået hen og blevet sygt. Nu vil jeg stoppe den her video, så den ikke bliver alt for lang. Og så vil jeg poste den. I må have en god te- og kaffe dag derude.